Her er vi så øh, i gang med matematik på arbejde. Vi har Manuel her som arbejder som anlægsgartner, og øh, når de så er ude og lave en sti, de gang med at grave ud her, så skal de jo finde ud af, hvor meget grus de skal have bestilt. Det kan du høre ham fortælle om her. Nu er vi jo ved at og, og lave en sti her og, og der, der skal det jo fylde vi op med sand i bund og så 10 cm stabilgrus, og så skal der stigrus ovenpå. Men der, der, skal vi jo også lidt regne ud, cirka, hvor meget vi skal, materiale vi skal bruge. Men det er jo rimelig nemt, når det er ved, ved, ved stabil grus, når det cirka det er svinger jo sådan lidt, men 10 cm stabilgrus grus, og så uh, cirka en meter før uh, bred sti. Og som Manuel fortæller, så skal de jo selv finde ud af, hvor meget grus de skal de skal have en grusbunke til stien, som vi kan se her. De skal have nok, men de skal ikke have for meget. Der må gerne være sådan, at man kan køre det væk i randegraven, men det skal ikke være sådan, at det helt vildt store overskud, så de kan bestille en ny lastbil. Grus det bliver leveret med lastbil i øh, kubikmeter, så vi skal finde et rumfang. Og til det formål har jeg lige tegnet en kasse her, øh, fordi vi skal finde en øh, længde og en bredde og en højde, vi har tre forskellige dimensioner i et rumfang, altså længde, bredde og højde. Og når vi har fundet dem, så kan vi finde ud af, hvor meget grus skal vi egentlig bestille på lastbilen. Og her er spørgsmålet så, hvor mange kubikmeter skal vi have fat i? Længde gange bredde gange højde. Vi kender højde og bredde, fordi Manuel sagde, at de er typisk 140 cm brede, de der stiger, og typisk skal vi bruge 10 cm grus. Så stigebredden er 140 cm, tykkelsen af grus er 10 cm. Vi måler så længden til 22 meter. Vi skal have de samme enheder. Vi skal enten regne i meter eller i centimeter. Som I så her, så har vi 140 cm, 10 cm og 22 meter. Dem skal vi have lavet om til det samme. Og da vi bestiller i kubikmeter, så skal vi gå fra centimeter til meter. 1 meter er lige med 100 cm vi omregner fra centimeter til meter, 140 cm. I meter er det, 140 divideret med 100 er lige med 1,4. Der står i, der står ikke 1 meter her. så 1,40 er bredden. Og i meter, så har vi 10 cm divideret med 100 cm er lige med 0,10 meter så har vi det hele i meter, længde, bredde og højde. Højden er 0,10 meter, bredden er 1,4 meter, stigbredden var 140 cm, tykkelsen var 10 cm. Vi måler længden til 22 meter, og det har jeg alt sammen samlet i et schema, som kommer her. Øh, fordi her har vi målt de 140, vi har målt de 10, vi har målt de 22 meter her, her har vi omregnet til 1,40 meter og 0,10 meter. Så har vi styr på det hele. Hvor meget grus skal vi så bestille? Vi finder rumfanget. Vi har omregnet alle mål til meter. Længde gange bredde gange højde. 22 meter gange 1,40 meter gange 0,10 meter. Det giver 3,08 meter, altså lidt over 3 øh, kubikmeter. Jeg tror, jeg sagde 1,40 meter, før, men kubikmeter her. Så for en sikkerheds skyld, så bestiller vi 3,5, det vil 3,5 kubikmeter. Så har vi i hvert fald nok grus til vores sti. Og øhm, det var så den måde, man gjorde det på.